Helt sluk lyset. Det var det noget, jeg tror jeg lige var. Jeg synes, det er okay. Måtte? Han har måtte. Så skal vi ikke give telefon i år? Skulle du ikke give telefon i år? Og broken er ikke så fed. Nej, det er ondtalt. Hallo, er der nogen af jer, der i hvert fald er svært i at trække op? Muligvis, bare for at ikke med den her. Jamen, svært i det. Det er man er på min bog. Du vil også godt lade være at komme i bog, men så er du den sorte bog, men så bliver kendt bare en lille... Gotta love it. So gay.